Det var en daværende kæreste, som havde sit allerførste one-man-show, som jeg skulle se. Jeg ville gerne have lov til at komme ud med følge. Jeg havde sagt, at jeg ville gerne snakke med den kvindelige psykiater, der var der. Sygeplejersken siger nej, det er der ikke mulighed for. Så bryder jeg fuldstændig sammen og sætter mig ned på den her gang og er fuldstændig ødelagt. Da hun så kommer ud af sit kontor, så i stedet for at komme hen og lægge en hånd på min skulder eller sige noget til mig, så går hun helt hen op ad den modsatte væg. Hun kigger på mig som om, at jeg er fuldstændig vanvittig, fordi at jeg gerne vil snakke med hende. At hun ikke kunne se, hvor dybt ulykkelig jeg var. En slem forestilling om, hvordan alle psykiatere er. De fleste har bare været i faget i alt for mange år. Der er ikke så meget øjenkontakt. De er meget kolde og kyniske, og de skal jo også tage en vis afstand. Det skal man jo. Men der er ikke rigtig nogen medfølelse i deres øjne. De fleste er jo egentlig bare statsstøttede pusher. Hvis man har en god nok historie, hvorfor man gerne vil have de her piller, så skal man nok få dem. Der er ikke så meget sådan, tror du, det er en særlig god idé, eller der er nogle ting, som man ikke må tage som bipolar, og der er mange af dem, som jeg har taget, fordi de ikke har vidst, hvor jeg stod henne. Og så har jeg været på de første 5-6 antipsykotiske præparater, som enten har ødelagt mig fuldstændig med, at jeg ikke kunne andet end at sove, eller også så har jeg taget 5 kilo på en måned. Der er så mange bivirkninger ved det, og fordi de ikke har vidst 100% hvad der var galt, så har de bare givet mig de forskellige præparater, og det har ikke hjulpet overhovedet. Jeg troede ikke, han var psykiater først. Jeg troede bare, han var sygeplejerske. Men da han så bagefter sagde, jamen jeg er psykiater, så stod jeg bare med et stort spørgsmålstegn, fordi du ser bare så få unge psykiatere. Og han er 35, og han er super humoristisk og smilende, og snakker til mig, som om jeg er et rigtigt menneske, og ikke som om, at jeg er en journal. Men når jeg er manisk, så er jeg 100% den person, som jeg vil ønske for mig selv, at jeg altid var. Alt og alle er fantastisk. Der er en gennemstrømmende følelse af kærlighed, og man har alt til overs for alle mennesker. Man er åben for andres holdninger og meninger på en helt anden måde, fordi man kan leve sig ind i andres menneskers følelser. Kreativiteten, som bare tonser igennem ens krop, og bare sådan ovenud lykkelig. Efter at jeg har fået stillet min diagnose, så har jeg taget et præparat. Jeg har fået mit liv tilbage. Min far har fået sin datter tilbage. Jeg har fået mig selv igen. Jeg føler mig som den, jeg gerne vil være igen på grund af de piller. Fordi mit følelsesregister er meget mere normalt nu. Jeg hedder Trille, og jeg er bipolar.